cover, mand. Så bliver han fri. Og det er de gode nok til. Hjalte, kom her. Hey, det er Gulle. Hey, Løg, kom her. Gustav.
stiller vi lige op på en ny måde her. Nord, du er bag. Både det er Nord, der giver bolden op. Når han kommer op til venstre, så giver han op sammen med Helge. Det er jer to, der giver op. Og der er ikke nogen, der starter op før dem ud på fløjene, de er klar. Den her gang, der smider vi Jar ud i venstre side. Nej, vi starter lige bag over i højre side. Ja. Du starter ude sammen med Lipper og Gustav. Du skal midt. Sammen. Hører du efter her? Gustav, giver du godt komme ind og løbe? B, du er i højre side, ikke? Du sørger for at tage den mand, der er i højre side. Du var bare venstre. Du sørger for at tage den mand, der er i venstre, ikke? Så nu for at ligge på den rigtige side af ham, mellem vores egen mål og dem deroppe, ikke? Så spil ud, ikke? Og så sørger for at komme. Hvis I bliver fanget i hjørnet, B, hvis I bliver fanget i hjørnet, vinder I rundt. Spiller bolden bagud, der skal vi have Nord til at ligge. Du skal altså sørge for at komme med frem, når vi angriber, ikke? Du skal ikke stå nede i målet og kigge. Og du skal sørge for at ligge og tilbyde, ikke? Og lad nu være med stress. Hvis der står en mand, man kan ikke skyde en bold igennem en mand, så spiller I den rundt fra side til side og ned i hullerne. Jeg er nede i hullerne. Hvis I ikke har chancen for at skyde ind på mål, spil den tilbage igen og lad os få bolden til at køre rundt igen. Det er ligesom en håndbold. Ja, det finder ud af, når I kommer ind, men hør nu det grundlæggende, det er at spille den rundt i den firkant, ikke? Lad nu være med stress. Hvis nu de angriber, så sørg for at komme ned og pakke foran Nora, ikke? I er ude på hver jeres side, B over i højre side, Jar over i venstre side, og du er i midten, ikke? Sørg for at du ikke får lov at skyde. Og så sørg for at kun lige gå de 2 minutter ud og presse dem tilbage igen. Lad os så bare lade dem se, om de kan spille rundt der. Og hvis du får fat i bolden, så får du spillet op til midten, og gerne ud mod banden, og så skal I afsted. Og det gælder Jar, og det gælder B. Og hvis I ikke løber, så vil I skifte ud, fordi du har både Gustav og Lipper og Jan derude. Ja. Husk den opstilling. Husk nu at give op. Når I giver op, så starter kampen, så er det fuldt smadret. Det tager den. Gerne på, hvem der først går. Husk det nu. Spil bolden rundt. Det er godt. Ikke nu, drenge, så skal vi i gang op. Hvad er lige for det? Hvorfor er det? Vi stiller op nu. Nej,